Tak. Det her, det tror jeg sagtens, jeg kan klare selv. Du kan godt lige gå ud. Ja. Jeg vil gerne bede om fuldstændig ro hernede i salen. Det er nemlig meget, meget vigtigt, det jeg har at fortælle jer. Det er det som regel, når jeg kommer. Så hvis der er nogen af jer, det er jeres børn, der sidder hernede, så vær lige venlig at komme og tage dem væk. Så der kan være fuldstændig ro. I skal kunne forstå hvert et ord af, hvad jeg har at sige til jer. Her har I mig, ved I hvad, ved nærmere eftertanke, musiker. Det er lige godt være venlig at gå. Det her, det klarer jeg bedst. Her har I mig igen. Jeg er ukueligheden selv. Altid mødets midtpunkt. Fordi jeg er så klog. Og mange tænker, uhadada. Han er en hel ordbog. Han må da vist have læst en del. Og kan en masse sprog. Tralalalu. Skalalala. Og uhadadadada. Tralalala. Tralalalu. Det er trist at være dum. At rette er jeg bedst til. Der er ikke noget der. Når mødet først er startet, ved jeg nok, hvad jeg er værd. For retstavning og grammatik er jeg ordenes ambassadør. Men det er nok fordi jeg er civilingeniør. Tralalala. Og tralalu. Staveret det burde I kunne. Tralalala. Tralalalu. I burde holde jeres mund. For jeg er uundværlig, suser rundt fra møde til møde. Og jeg giver aldrig op. Jeg taler heller folk til død. For hvis jeg siger, at noget er sandt, så er det ganske vist. Derom er jeg selv overordentlig bevidst. Tralalala og tralalu. Skriveret det burde I kunne. Tralalala og tralala. Sikke flot jeg synge kan. Om kirke og skole vil jeg gerne debattere, men i andres mening vælger jeg at degradere. Ingen skal tro, at I kan lære mig noget. Hilsen Willy Vandborg, Gunnerup Hede, Sogneråd. Tralalala. Tralalali. I skulle have lidt mere pli. Tralalalu. Og tralala. Sikke mange vers jeg kan.